Hej så folkens, og velkommen til min kanal. Mit navn er Remanas, og velkommen til del 3. Okay. Det er den sidste del, hvor I får det sidste indblik i mig, skal. Og det her har været mit liv på sigt. Altså det her, det har været grove træk. Jeg kunne selvfølgelig detaljere fortælle rigtig mange af mine barndomsminder og problemer. Bare de fleste af dem, det er dårlige. I et eller andet sted tror jeg, I er ret ligeglade med alle de gode ting. Der har selvfølgelig været nogle gode ting undervejs. Men det er det, jeg har gjort. Altså jeg kan tydeligt huske fra anden klasse af og op alt til punkt og prikke. Nøj, jeg har haft et kedeligt liv nogle gange. Men jeg skoler derude med jer. Og så lad os begynde. Alt så sort ud, og jeg siger til mine forældre, og på det tidspunkt, der er jeg er altså 18 år gammel, ikke? Og jeg er i gang med at tage kørekort. Og jeg dumper første gang til kørekortet. Anden gang, der var jeg oppe i 2 minutter, og blev snydt, groft sagt. Jeg kører på forestiller. Det er altså lidt svært at tegne, sådan personmæssigt. Vi har en vej her, ikke? Det kan vi ikke. Nej. Jeg kommer kørende her, ikke? Det her, det er en sidevej. Jeg kommer fra det politistation. Jeg kommer ud fra politistation her. Kommer sådan. Herude mod mig, der er vejen. Og der kommer en lastbil kørende. At der skal svinge med sin hale den her vej. Jeg skal også den vej. Men jeg er 2 meter fra at ramme ham. Jeg bremser faktisk. Mit bil holder stille. Basbilen, han kører videre. Og han klodser bremsen, min køresagkyndig. Nøj, hvor jeg kunne have slået ham. Fordi vi holdt stille. Der sker ikke noget med bilen. Og når køresagkyndig, han trykker på bremsen, eller tager rattet, så har du vundet den her store ret. Du dumper. Det var jeg rigtig ked af. Nu var det nok. Nu har jeg fået nok, fordi det er en forkert måde at behandle mig på. Det kan jeg ikke finde mig i. Så jeg tager kørekort. Og jeg består. Men inden det her sker, der består jeg med grundforløb med 4 i blik. Det vil sige alle de der tagrender, jeg ser udenfor. Sådan tagrenden i tag og sådan noget. Det er sådan noget, jeg har lavet. Og det består jeg i. Min far skaffer mig en læreplads. Jeg kører på knaller derud. 30 km derudad. Boom. Jeg kommer ud, snakker med ham og siger, hør, jeg vil gerne en gang nu, og det kan bare ikke gå for langsomt. Og så siger han, velkommen til firmaet. Og der var jeg. Jeg holdt totalt sådan. Lav profil. Så roligt. Så ringer jeg til min mor. Hej mor. Jeg har fået en læreplads. Og hun begyndte at græde. Det var virkelig sødt. Og det var faktisk her mit liv er. Her er mit liv i dag. I dag, der sidder jeg næsten hver aften med arbejds-t-shirt på. Jeg ved ikke hvorfor. Jeg har sådan et, jeg brænder den på. I dag, der har jeg en læreplads. Jeg har været i gang i 1 år. Og nogle måneder. Jeg har været i gang fra i dag af den 7. marts. Der har jeg været i gang i 1 år og 4 måneder. Og det har været mega fedt. Efter 3 måneder fik jeg en firmabil. Den kører så ikke rundt i mere. Jeg har fået en anden firmabil. En mindre bil. Men jeg er ret glad for, at jeg har en firmabil. Fordi det koster ikke en krone at køre bil nu for mig. Og jeg har lært rigtig mange ting. Jeg føler mig lidt mere voksen. Jeg kan tage ansvar for mig selv. Måske i næste uge står jeg for døren og skal flytte. Måske.
Vi jinxer det ikke. Vi jinxer det ikke. Vi siger kun måske. Okay, jeg har ikke nævnt det. Og jeg glæder mig utrolig meget til mange ting i mit liv skal ske nu. Jeg er ung, jeg er frisk, og som sagt, jeg er 19 år gammel, og der er rigtig, rigtig mange ting, jeg ikke har set endnu. Og mange ting, jeg ikke har oplevet endnu, som et skæg for eksempel. Det har jeg ikke oplevet endnu. Jeg får lidt stube en gang imellem, og lidt dum, men jeg synes ikke rigtig, jeg stikker ikke sådan nok. Min kæreste var fornår altid det punkt, hvor hun siger, skat, bare lad være. Så, ja, der er alt for mange ting, jeg ikke har set, og mange ting, jeg gerne vil se. Og det her, det var et indblik i, hvem er jeg som person. Og så vil jeg gerne sige, tusind tak, fordi du så den her video. Hvis det her var noget, I kunne lide at se, det her for at få lidt mere info om mig. Det her var sådan en tre afsnit serie, hvor I får et indblik på, hvem er jeg. Så smid selvfølgelig gerne en lækker kommentar, og så skriv personligt. Bliver du klogere på mig? Fordi det kunne være, at du... Selvfølgelig, du er velkommen til at stille spørgsmål i kommentaren. Jeg svarer altså også på dem. Det behøver sikkert at være en Q&A eller stille spørgsmål-agtigt. Stil spørgsmål, jeg svarer altså på dem, og det... Jeg laver faktisk næsten ikke andet end at svare på kommentarer. Jeg sidder hele tiden og siger åbenbart. Husk, I kan følge min Snapchat, Mr. Revenas. Jeg har selvfølgelig også en Facebook-side, der hedder Revenas YT. Og så håber jeg, at I kunne lide det her. Tak fordi I så med. Vi ses.